Vores sidste dag på Mekong Delta skal igen bruges blandt de lokale. Dagens første møde er med den lokale smed, som viser os, hvordan man laver knive. Dette finder både Alve og Vitus rigtig spændende, og smeden mener bestemt, de har en fremtid inden for faget. Turen går nu forbi en lille lokal shop, som fremstiller friske nudler. De har en kortere holdbarhed, men til gengæld smager de også meget bedre end de andre. Sidste stop på Mekong Delta er ved en privat familie, som skal vise os, hvordan man laver en dampet banankage. Den skal vi spise sammen senere, og jeg kan allerede afsløre nu, at den smager sindssygt godt. Wow, yes. Good hang, Vitus. Okay. Uh-huh. Connect me. Okay.
Vaxam Resort, hvor vi bor i sådan nogle små hytter. Vi bor derovre i nummer 1. Og der er både gynger til ungerne, og der er små broer i forskellige afstykninger. Der er både ude på floden herude, og så for enden, når man har gået langs sådan en gangsti hele vejen ned i enden, så er der den skønneste pool med sådan en åben solkløft. Vi skal spise over i aften på deres lokale restaurant, og vi skal over og have tørreretters menu. Det glæder vi os til. Lige nu der sidder vi hernede langs floden, og lige får en drink og spiller spil. Det er hyggeligt. Nogen har svært ved at give lidt slip på det her hotel, for der er både massagestol, og lige over for massagestolen, der kan man lige se YouTube-videoer. Ja, det er da virkelig god musikvideoer. Jeg er sikker på, at de tager andre hotelgæster, de er totalt glade for det.